God dag og rigtig hjertelig velkommen til Kasper Kamma her. Jeg håber, jeres dag den er lige så fantastisk som min. Hvorfor skulle det ikke være, at vi er tilbage igen med endnu en omgang Wecraft Inc. Vi er i gang med at bygge os et imperium, hvor vi sælger fjolletobak, for at sige det pænt. Sidste gang, der lykkedes det os at få fjernet den sidste kompetent, som der var, eller en kompetent, som der var herovre. Bare roligt, der kommer endnu flere. Nu har vi fået sådan en lille blæserting her, som gør, at vi kan ændre på temperaturen. Der giver lidt mere politi overvågenhed igen, fordi nu køber vi nogle ting, som der måske ikke er sådan helt normalt. Der koster 50 penge her til at stå op dag, men det koster 800 fra den nye af. Det var jo ret fedt. Og så har vi fået sådan en super smart room lamp, som gør, at vi kan få 60. Vi får igen lidt politi, og den koster 25, og den koster 500 her til at stå. Super fint. By tricking our light, humidity and temperature. Okay. Kan du forklare det lige? Hvis at blive bedre lys giver bedre planteudbytte, og hvis vi men det kan være med til at ændre på temperaturen, det der jord, som vi bruger, det er med til at skabe det endelige produkt. Og fans og altså blæser og sådan nogle humanifiers, de kan være med til at kontrollere temperatur og luftfugtigheden, der er derinde. Så hvis vi skal være bedre, så bliver vi nødt til at gøre vores arbejde lidt lille smule bedre, og så vi kan sælge det til nogle flere. Okay, han er driblet af, så vi skal købe nogle nye lys til vores grow room. Vi sælger lige det her, så længe at det kun er mig, der kan sælge, så gør vi lige det. Sådan der. Så hopper vi ind i vores grow room. Enter grow room. Sådan der. Super duper. Det var herinde, vi er i gang med at dykke Super Lemon Highs og Reggie. Stadigvæk. Vi har vores 6 planter her, der står og hygger sig, så vi skal have sådan en ny lampe. Så nu er vi færdige, så nu skal vi have sådan en super smart room lamp. Den ændrer heldigvis ikke på temperaturen, så det var sådan set meget fint. Sådan der. Hvad gør den? Nu steg den til 25. Det var måske ikke så. Vi skal have også en lampe mere. Og der. Nu er vi på 24 grader herinde. Det ved jeg så ikke lige ad, om det har nogen indvirkning på vores... Hvad skal vi have noget? Der vil de have, at vi skal skifte den til sådan en der i stedet for. Okay. Det var jeg ikke lige helt så sikker på. Jeg synes, det var en god idé. Nu kan vi i hvert fald ændre på temperaturen inde i vores rum herinde. Så skal vi sætte den til 19 grader, fordi det ved vi, at det kan de herovre godt lide. Så vi sætter den til 19 grader. Og så burde de her jo gerne være super duper top. Nu kan vi hyre nogle medarbejdere. Det var sådan set meget lækkert. Så går vi herud. Og så kan vi lige sælge det der. Næste der. Sådan der, så fik vi kommet af med lidt mere. Vi har alligevel 240 gram af det her, vi skal have solgt. Sådan der. Nu har vi... Så kan vi hyre en medarbejder. Hvad for nogle medarbejdere skal vi have? Vi skal have de kan forskellige ting. De kan vokse ting, de kan sælge ting, og så kan de lave sådan noget interpersonal. Interpersonal, det er sådan noget til at skygge folk, eller til for eksempel at finde information omkring vores konkurrenter, eller information omkring vores politibetjentene og politikerne og sådan nogle ting. Altså, det er ret vigtigt at have, så vi skal bruge to. Og jeg tænker, vi tager Sofie, ser ud som om, at hun kan godt finde ud af at plante nogle ting. Så hende hyrer vi, og så ved jeg ikke lige helt, hvad vi ellers skal bruge. Hvor meget stod der? Vi skulle hyre en medarbejder, og så skulle hun lave to opgaver. Eller så skal de lave to opgaver. Så vi hyrer dig, så du kan få lov til at køre planter herover. Og så kan du også godt få lov til at sælge et stof herovre. Sådan der, så sparer vi lige lidt penge på den måde. Sådan der, så nu har vi også nogle medarbejdere. Super fedt. Og nu har vi nogle influencer. Vi kan få os en small air purifier. Det er sådan en, der gør, at vores politiovervågning, den falder lige med 75. Så det er måske endnu en ny lampe. 90, men plus 4 grader plus... af de der, og så koster den 100 om dagen til at stå, og en Maui Waui, den smager tropikal og dartpil, den hjælper på fokus, men man får giggleness, og man får ekstra energi, og højere libro. Okay. Steven Polanski,
Open up, this is the police. Okay, yes officer. Hvad der går sker herinde? Folk de kommer og går hele tiden, og det lugter som om, at der er nogen, der har haft en skunk. Og det håber jeg da godt ikke lige. Jeg kan godt lide skunks. Lucky, altså, you can catch my drift, find your way to lower your profile, unless you want to see a whole lot of me. Okay. Det var så lige politiet. Ja, det, ja, vi har smidt dem ud. Du har men Francis still. Okay. Hvem er Francis? Okay. Han er taget til New York City. Super fint. Så ham er vigtigt. Vi skal købe. Miserant Donuts. Okay. Den var der. Den køber vi. Så er der så. Kommer politiet forhåbentlig ikke efter os. Så skal vi sætte op en front business for vores familie. Vi skal købe en air purifier, og vi skal lower police villages. Okay, det har vi allerede gjort den første der. Okay, så vi skal herind, så skal vi åbne os en front assign, så vi kan have os et der. Vi kan have os et dealer corner, og så kan vi have de her nede, som er front sites. Og der kan vi have os et tea room, et pizza restaurant eller game studio. Der kommer nogle nye kunder ind, hvis vi har de andre, men den koster altså 15.000 bobs lops, så jeg tror, vi starter bare lige med et T-rum her. Så er der. Så nu forsvandt politiovervågningssiden her, men den er stadigvæk ikke helt væk, så vi må nok hellere lige gå ind og få købt der sådan en air purifier herinde. Så jeg er ked af at sige, at den skal skiftes ud med en air purifier. Change equipment. Sådan, så nu er den i hvert fald væk. Så har vi... Check, så har vi styr på det her. Så har vi styr på det her. Super duper. Så fik vi også en smart map pump. Det der total, der står her, det betyder, at vi skal have opgraderet vores rum til rum 2. Hvor at vi ligesom kan bruge sådan en her. Og den virker jo bare kun i 20 dage eller sådan noget. Okay. Og så fik vi også noget nyt lys igen. Der får vi endnu mere. Den ændrer også på temperatur. Okay. Og vi har fået noget peat moss. Det giver noget mindre luftfugtighed herinde. Og den ændrer brohastigheden på vores ting. Det ved jeg ikke lige helt, om det er noget, vi skal bruge. Så har vi Holy Smokes. Valhalla Rejects har sådan nogle. Wow, du skal have det. Okay. Okay, lad os vokse det. Det kan vi gøre på... Okay, jeg tror bare, vi prøver at blive venner med folk. Jeg vil godt lide at være venner med folk. Der er ikke nogen grund til at bekrige dem, tænker jeg. Okay, så fik vi... Okay, befriend, eller blackmail den, eller betalt bossen, eller overbevise vores, en af vores medarbejdere omkring og komme og tage det. Eller stjæle. Jeg ved ikke lige helt, hvad jeg synes om. Det er super perfekt for de her lemon. Nogen her, så det er jo ret lækkert. Det jeg godt kunne tænke mig, det er, altså vi kan selvfølgelig sælge det her, det kan vi sælge herovre. I de der jogs der. Men kan vi sælge det andre steder? Vi kan sælge det herovre. Fordi de kan godt lide det, de synes det er et total. De er også hernede, hvad er PTS-patient, okay. Vice only, de køber kun lovlig cannabis. Ja, de køber så selvfølgelig ulovlig cannabis. Hvad med Ricky? De er stadigvæk helt vildt pjattet med Ricky, men vi har ikke rigtig noget Ricky, vi kan sælge af nogen steder. Hvad med Knight? Er der nogen, der kan lide den? De kunne godt lide den her Mawawi. Granddaddy Purple. Den er de her kan, de her, dem kan de godt lide, og det kan de her år også godt lide. Fordi vi skal finde, vi skal måske have fundet noget mere, vi ligesom skal sælge ud af. Så kan vi have fat på ham der. Så kan vi snakke med ham. Vi snakker med ham. What's up, any problems? Lad mig lige få lov til at introducere mig selv. Listen kid, this is my approach. Okay, jeg vil sådan set bare gerne snakke med ham. Okay, lad os snakke. Jeg vil godt lide det arbejde, eller? Okay. Vores relationships vokser lige en lille smule. Hvad kan vi ellers snakke om? Vi kan snakke om forretninger. Okay, han er interesseret i businesses. Talk about
Uddannelse, hvad kan du godt lide uddannelse? Okay, lad os snakke omkring familie. Okay, familie er meget vigtigt for ham. Lad os prøve at snakke lidt mere om businesses, fordi det kunne han godt lide. Crossover, let's talk about family. Hvad kan du fortælle os? Han har haft worst behavior, okay. Okay, fortæl mig lidt mere om det. Hvad kan du ellers, hvad kan vi ellers snakke omkring? Hvad kan du snakke omkring mekaner? Han vil gerne være streamer dreams, okay. Education, kan du fortælle os noget mere om det? Okay, nu gider han ikke at snakke mere med os, okay. Kan jeg spørge ham om noget? Kan du give mig en af dine help out a friend? Kunne vi ikke lige snakke om det? Damn, sorry, jeg skulle ikke have spurgt. Okay, vi vender bare tilbage igen, så det kan være, at vi kan få den der bonget op af, så han bliver mere glad for os på et eller andet tidspunkt. 95, han kan godt lide kanon. Han kan ikke lide noget dirts, eller jo, vi godt, han kan godt lide businesses, han kan også godt lide familie, og okay. Jeg tænker, vi må lige vente lidt, så kan vi lige snakke lidt mere med ham. Kan vi snakke med nogle andre nu? Kan vi snakke med dig? Snak med Sofie? Kan vi snakke lige lidt med Sofie? Ja, jeg vil sådan set bare gerne snakke med dig. Lad os snakke. Okay, lad os snakke omkring forretninger. Okay, hun er interesseret i forretninger, okay. Super fint. Hvad med uddannelse? Kan du lide uddannelse? Uddannelse er også vigtigt for ham. Hvad med familie? Kan du lide at snakke om familie? Det er en meget kristen skole. Nå, hvad med, hvis vi nu snakker lidt mere om familie? Det vil hun ikke. Hvad med mere forretninger? Hvad med education? Hvad kan vi... I need to ask your favorite. Kan vi få dig til at stjæle den fra... Det var de her, ikke også? Jo. Nu hjælper mig. Kan I høre mig lige ud her? Hvad er det? Sådan. Robocop Quiz. Robocall, og så... kan jeg freeness? Okay. Super. Så fik vi fat på den. Oh, 20.000 bobs og lobser. Lige ned i lommen. Så a small room humidifier. Det er sådan en, der kan ændre på luftfugtigheden inde i vores rum. Den er ret væsentlig her før. Og så fik vi noget... Okay. Plus 2 og en hel masse. Og 95. Og noget dehydro system. Der falder kvaliteten. Eller... Jo. Jo, kvaliteten falder, og den ender også på en ice cream, vanilje og antitræthed og kreativitet og euforisk og forlænget smag og kvalitetsbonus på 5% OK. Det var måske meget fedt. Okay. Okay, lad os flytte. Okay, vi skal tjene 18.000 fra inden for 3 måneder. Okay, det er ikke noget, den behøves at gøre lige med det samme. Det jeg tænker, at vi skal have gjort nu, det er selvfølgelig, at vi kigger lige her ind i. Vi har alle de her ting her til at stå. Jeg tror, vi udvider den her, og så enter vi herinde i, så tror jeg, at vi i stedet for, at vi planter noget herop, så sætter vi os sådan en room, change equipment, I got it, okay, og så går vi lige herinde under, og så tager vi fat på den der, og den der, og den der. Og så tror jeg faktisk, at vi kan sælge den der. Så kan vi købe en ny lampe herhen.
Jeg kan vi købe sådan en her. Og fik så der, der. Vi holder stadigvæk temperaturen, så det er sådan set fint nok. Og her, hvis vi nu tager den der, og så skifter vi den ud med change lights. Sådan der. Så kan vi ikke rigtig holde temperaturen længere. Det var lidt noget crap. Men luftfugtigheden er sådan set stadigvæk god nok, så hvis vi nu ved for at have sådan en der, så har sådan en der. Så kan vi stadigvæk sætte den der til 19 grader. Så burde det være super duper, super duper. Så får vi endnu mere ud af det, og vi får så kan vi sælge det derovre. Og så skal vi have styr på, hvad vi ellers kan sådan ligesom kan sætte op. Og nu har vi også en del penge. Dem som Sofie hun laver, dem piller vi lige nallerne af. Sådan. Vi vokser en lille smule hurtigere, når vi gør det der. Sådan der. Og dem vander hun, så klipper jeg for dig. Og vander, og vander, og klipper herover. Åh, oh, det var lige rigeligt. Det var lige rigeligt langt. Super. Så tænker jeg, at vi skal herud. herud. Hvis jeg så lige trykker på den der, så kan vi lige fjerne den. Så fik vi også en ny konkurrent. Hvad har han? Han har noget sti og noget reggae. Det kan Jocks godt lide, det der. De ranker den 3. Det vi sælger, hvad ranker de den til? Den ranker de til 5. Så hvis vi nu lige skruer lidt på den, så kan vi stadigvæk tjene rimelig okay penge på den. Sådan der. Nu er vi på deres maximum threshold, men og når vi har noget i lager, så så er den okay. Den her, er der nogen, der gider at købe den? Er der nogen, der ranker den i nogen retning? Den kan de godt lide heroppe. Mm-hmm. Den kan de godt lide deroppe. Hvad med Granddaddy Purple? Den kan de godt lide. Der. Herovre. Her kan vi nok ikke sælge den til helt så meget, fordi deres threshold er kun på 8. De kan godt lide Maui Waui. De kan godt lide Granddaddy Purple. De kan godt lide Super Lemon Haze, men dem kunne vi ikke sælge til, fordi de var ikke... Hvad med de her? Hvad kan de godt... De kunne godt lide... Hvad kan de godt lide? De kunne også godt lide Granddaddy Purple. Så hvis vi nu går... Her ind, og så kigger vi lige her ind. Der er 4 rum, og 5 rum, og her er 5 rum. Den her den koster 6, og den her den koster 3,5. Leje. Så hvis nu leger den her. Ja. Yeah. Og så går vi her ind i assigner et room. Vi vil godt have et grow room, og vi vil godt have et grow room. Åh, oh, det var ikke helt nok. Bum bum. Vi vil gerne have grow room mere, og vi vil gerne have os et vi vil godt have os et tea room, og vi vil gerne have os et sign, et salgsted. Sådan der, så kan vi i hvert fald også sælge ting heroppe. Så skal vi lige have ind i den her. Nu har vi jo set opet til, hvordan vi kan fikse det der. Hvis vi skal have, os en lampe herind til. Og så har vi vores den der og den der. Vi skal have noget andet herinde. Vi vokser lige en om... Nej, vent lige lidt. Og du kan eventuelt lige starte med lige at arbejde derinde. Til at starte med. Og så kan vi også sætte dig til at arbejde der.
styrer du lige de der, så holder du nemlig politiet nede. Vi har nye perks available. Networking, eller create growing, eller salg, eller research. Jeg tror, vi tager lige den her. Okay, så er der nye skills. Super duper. Hvad var det, jeg tænkte, vi skulle herovre? Meget tilbage i hvert fald af noget som helst. Vi har fået lidt erfaring. Vi sætter lige til at blive lidt hurtigere til at vokse ting. Vi snakker lidt med dig igen. Hvis nu bare gerne vil snakke med dig, let's chat. Let's talk about education. Let's talk about business. Vel et eller andet af mig selv. Nice to drive fast. Okay. Nu er den maxet ud i hvert fald. Back. Bye. Hvis vi så klikker herop, kan vi eventuelt. Var det lige herop? Der var de her. Vi snakker lidt med mig igen. Og så jeg vil bare gerne snakke. Let's talk about business. Let's talk about dreamer dreams. Let's chat. Talk about education. Okay, han smoked, okay. Smoked in college. Meget business. Sådan der. Nu går jeg tilbage igen, og så spørger ham, kan du give ham en? Okay, hvad fik vi ud af det? Fik vi sådan en der? Okay, cool nok. Andre konkurrenter vil lige kunne tage en lille snak med. Hvad med dig? Mr. Bank Cobra. Ser ikke sådan specielt venlig ud, hvad så? Næh, jeg vil bare gerne lov til at introducere mig selv. Jeg vil bare gerne snakke med dig. Hvad skal vi snakke om? Nå, du er interesseret i cannabis. Okay, det havde jeg ikke lige regnet ud. Cannabis. Lad os tale om forretninger. Lad os tale lidt om uddannelse. Okay, lad os tale lidt om familie. Ja, det er måske en lille bitte smule trivielt, hvis jeg skal være helt ærlig. Okay, han var heller ikke sådan specielt god til at gå i skole. Jeg vil aldrig gerne have, han vil ikke have børn. Not wanting kids, okay. Okay, han kommer også fra sådan en kristen skole. Så blev han træt af at snakke med os. Okay, det er fint nok, vi tager det bare stille og roligt. Eventuelt kunne vi jo lige tage en snak med politibetjentene, det kunne være, vi kunne lære noget af ham, så. Jeg vil bare gerne snakke med dig, lad os tætte lidt. Eller snakke en lille smule om familie. Ja, familie er meget vigtigt for ham. Lad os snakke en lille smule om business. Åbenbart ikke rigtigt. Hvad med family? Education.
Har han et eller andet, han kunne... Ja, han kunne faktisk godt lide at spille computer chess, okay? Ja, kunne vi ikke... hvis vi nu gik tilbage, og så kunne vi så ikke bede ham om lige at hælde mig ud som ven? Okay, super fint. Han holder sig væk fra Shady Neighborhood and Marketplace. Super duper. Jeg har altså set meget. Jamen, det ved jeg godt, men vi er også lige ved at finde ud af, hvad det er, vi rent faktisk lige skal gøre. Hvis jeg skal være helt ærlig, hvordan er det lige, det ser ud herinde? Man kan få lidt vand og vand. Okay. Og hun er selvfølgelig lige steget i level. Du får lige... Var det bedre? Okay, super fedt. Det kan jo, hun går og æder sig, eller hun synes, hun ikke får nok i løn. Det duer ikke. Så bliver folk bare sure og sådan noget, så det bliver man nødt til lige at respektere. Fordi for at få det der over til at fungere helt optimalt, så skal vi bruge alle mulige mærkelige ting. Og nu har vi jo brugt plads til ligesom at opbygge, sætte en front op og til at... Det er måske ikke så godt. Jeg er helt ærlig. Lige nu har vi ikke rigtig noget, vi kan sælge ud af, så det er lidt noget, det er lidt noget crap. Heroppe i den her. Fordi jeg tænker, vi godt vil, om ikke vi kan få investeret i den her Granddaddy Purple. Vi har i hvert fald købt den. Og så i stedet for at have den derinde, så vil vi gerne have Granddaddy Purple, Change Spring. Herinde under, der skal vi også have Granddaddy Purple, Change Spring. Start med Rocks. Og Start Growing. Kan vi så gemme Save Planted op, og så sætter vi den derinde. Sætter vi den der ind, sagde jeg. Og så skal vi ind og lege med de her. Hvis vi nu starter med at knalde den der op på 10. Tænker jeg, men condition er stadigvæk, det er for varmt herinde, så vi bliver nødt til at have os en small fan. Så kan vi vel køre den ned til 20. Eller kan den komme længere ned? Kom helt ned til 18. Nu begynder de i hvert fald at vokse. Og det var den her over, vi havde leget med, var det ikke? Nej, det var ikke. Hvis vi sætter den der på 10, så trykker den her, hvad sker der så? Så er vi på 6. Okay. Sætter den der på 9, så trykker her. Den er stadigvæk på 6. Trykker på den her, så trykker den ned på 8 og trykker her. Så er vi stadigvæk på 6. Sted. Okay. Sted den igen. Det kan godt være, at vi skal længere nedad. Det var for meget. Det var for meget. Okay, det er... Og så steg den igen. Super fint. Jamen, så sætter vi den der bare på... Prøver vi lige på 5. Okay, så 5 er altså den optimale for den her del. Altså, den der, den skal være på 5. Hvis jeg så trækker den der deroppe af. Og trykker her. Det er måske en lille smule. Det var ikke så godt. Så, den anden vej. Så er vi på 8. Vi er snart færdig med at kan vande på dem her, tror jeg. 8. Den skal være på 2. Den skal være på 2, så kan vi trække den der op. Det var ikke godt nok. Den skal ikke være på 10.
Den skal ikke være på 10, ved vi. Så har vi sådan nogenlunde styr på det. Jeg tænker måske, at luftfugtigheden er okay. Så næste vi sådan, så kan begynde at lege med, det er selvfølgelig at lege med, hvad hedder det, at lege med temperaturen på det. Køre den op og ned, sådan så den kommer til at passe lidt bedre. Og det tænker jeg, så der må så blive det næste. Det, jeg ved ikke lige, om vi skal have sådan en air purifier ting ind her også. Det ved jeg ikke lige helt, om vi skal. Lige op, det tænker jeg ikke, vi tjener ret mange penge. Hvordan var det lige med det her? Det kunne de måske sådan set godt... Det kunne vi måske godt sælge derover, men jeg tror måske, vi går efter Grand Daddy Purple herover til de der. Og alternativt så i stedet for at have... hvad har vi til at blive solgt herover? Hvis vi trykker på den der, så kan vi se, hvad vi sælger her. Så hvis vi nu fjerner den der... I got it. Så kan vi lige om lidt, så kan vi sætte Grand Daddy Purples herover. Og hvis vi nu lige tager Sofie, så kan du godt være med til at klippe de der planter der. Så tror jeg faktisk, du laver alt det, du kan. Jeg skal være helt ærlig, så tror jeg faktisk, du gør alt det, du kan. Enter Grow Room. Så er de klar herinde. Sådan der. Så skal vi kigge herinde. Den var på 5 og 5 og 10. Hvis nu tager den der, så sætter den op på 10. Sæt den der på 9. Længere ned. Ah, crap. Den skal være på 7. Apply to all is. Det er ikke stadigvæk ikke helt godt nok det her, så jeg tror, at det næste, vi skal lege lidt med, det må være temperaturen. Hvis nu sætter den på 20. Nærmer sig, at vi er ved at være det rigtige sted. Nærmere så er det det rigtige sted. Det nærmer sig, vi er det rigtige sted, tror jeg. Men vi skal lige ud og have solgt noget af det der Grand Daddy Purple, når vi nu har det. Det sælger vi herovre. Det kan vi sælge til de der. Og så synes de, den er, fordi den der pris der, så synes de, det er en... Så tager de der. Jeg synes, det er en super fantastisk pris. Okay, vi er allerede lånt tør. Det var godt nok hurtigt. Det var hurtigt, vi løb tør for Grand Daddy Purple herinde. Ja. Sådan der. Så er det her i hvert fald oppe at køre. Så er det her oppe at køre. Jeg tænker sådan set, det er rimelig okay. Vi satte den her ind, fordi den giver ikke så meget... Der er ikke så meget varme i den,
i den her pære, i den her lampe her, der er 0 varme i, og den giver godt nok 60, så den giver en lille bit smule mere end den her nede, som giver plus 1, og den der giver plus 2. Og vi kan ikke, sådan som jeg lige umiddelbart ser det, så tror jeg ikke rigtig, vi kan... Jo, vi kan godt klikke den en grad mere. Det skal vi ikke. Den skal være på de der 26, vil jeg skyde på. 25, var det bedre måske? Sådan der, så kan vi hoppe herud. Så kan vi sælge lidt af det der. Vi får masser af den her Super Lemon Haze, den får vi solgt masser af. I øjeblikket tjener vi kun cirka 6.000. Det var ikke meget. Det var ikke meget, vi tjente på de her. Og det koster jo alligevel en del, hvis vi skal ind og lege. Den her, den koster 600, plus vi skal sætte en hel masse mere op herovre. Og jeg vil være ked af at fjerne det her T-rum her. Men competition, den falder lige så stille og roligt hernede af, men det kunne være fedt nok at måske og så også sætte lidt Granddaddy Purple herover til. Og så klikker vi lige på den, og så klikker vi på dem der. De vil gerne betale det der for dem, så vi sætter lige den der en lille bitte smule op. Men, fordi så når vi har noget af det, så kan vi rent faktisk måske sælge det til dem. Der er sådan en rare. Så vil de hellere købe vores. Super. Hvis I rigtig godt kunne lide det her, så kan I vise det super. Eller skriv videoen her et like, hvis I har nogle kommentarer eller et eller andet til det, som vi sidder og foretager sig. Så er I naturligvis rigtig hjertelig velkommen til at komme med dem. Hvis I er sprit ny her til min kanal, så rigtig hjertelig velkommen til. Jeg håber, I har nydt det her afsnit her så meget, så I skulle få lyst til at trykke på den der lille røde knap for at på, der står abonner på. $8.000 er vi oppe på nu. Hvad er det helt præcis, at du laver? Du sælger der, og du styrer de der fronts. I teorien, så burde vi faktisk få ansat os en mere til at komme og arbejde herovre ved os. På et eller andet niveau. Fordi, ja. Og så er man kommet en mere. Vi er jo super gode buddies med Valhalla heroppe. Kunne vi måske eventuelt lige snakke lidt mere med ham? Okay, han bor i en lille lejlighed. Okay, det er fair nok, Han går til politik, okay.
Skulle han give os en mere lige der? Har han lyst til det? Space Queen. Awesome! Fedt nok. Jeg synes, det er en fed måde at få de der på, synes jeg. I stedet for på den anden måde. Eventuelt lige snakke lidt med dig, Sofie. Kunne vi ikke? Hvordan har du det indtaget? Hvordan går det lige med dig? Jeg vil gerne snakke lidt med dig, fordi jeg tror nemlig, at vi kunne gøre noget ved... Okay, det er ikke meget, hun vil fortælle os. Hun er godt nok ikke... Need you to do an ass question. Kan du ikke lige hjælpe mig ud derovre? Help me out. Word for word. Og så er der kun 41. Det vi gjorde nu, det var, at vi gik ind, og så fik vi lige ændret den der competition, der var heroppe. En lille bit smule, sådan så at det bliver lidt anderledes, ikke? Sådan så at det er os, der ligesom styrer det. Der er godt nok lige et stykke vej deroppe endnu. Men det går jo sådan set rimelig okay. Det er lidt træls, at vi ikke rigtig kan vokse det der Granddaddy Purple hurtigere, end det vi gør. Vær helt ærligt, det ville være rigtig fedt, hvis vi kunne det. Jeg trykker lige på alle de her knapper her, mens at, jeg sidder og snakker. Og hvis I rigtig, rigtig godt kunne lide det her, så kan I vise super det ved at smide videoen her et like. Hvis I har nogle kommentarer eller andet andet til det, som at vi sidder og foretager, så er I naturligvis rigtig hjertelig velkommen til at komme med dem. Og hvis I spritny hører til min kanal, så er rigtig hjertelig velkommen til. Jeg håber, I har nydet det her afsnit her så meget, så I skulle få lyst til at trykke på den der lille røde knap, og på at starte abonnere på. Okay. Jeg er måske ikke helt tilfreds med. Sådan der. Og stille og roligt med at få jagt de her ned. Hvad, hvis vi nu skulle have en employee mere, hvad kan vi så få? Du er også ret god til det der med planterne. Ja. Spørgsmålet er, hvad vi skal have fat på. Han koster allerede 500 fra starten af. Du koster 325, og du kan sådan noget interpersonal ice der. Nu har jeg dig. Så i stedet for, så kan vi lige sætte dig til at styre fronts her i stedet for. Herovre, så kan du også være med til at sælge stof herop. Jeg tænker, at det går en lille smule hurtigere forhåbentlig. 12.000. Duper. Super duper. Jeg tænker nok... Jeg er nok lidt i tvivl om, hvad det er, vi skal finde på i forhold til de forskellige ting og sager. Det kunne være rigtig fedt at ramme lidt mere præcis med hensyn til de her planter her, men jeg tror, at det har noget med luftfugtighed at gøre herovre, hvis jeg skal være helt ærlig. Sådan lige umiddelbart. Han kunne måske også godt lave lidt noget andet. Han kunne også godt være med til at tage sig af planterne. Hvor mange laver du nu? 1, 2, 3, 4. Du kan også godt tage dig lidt af planter herover. Sådan der. Og så i stedet for, så tager du dig af den der. Okay. Og så vil vi gerne have fat på den der. Sådan der i stedet for. Så tror jeg, så har du 1, 2, 3, 4 tager. Du har 1, 2, 3, 4, 5 tager. Det tænker jeg, det er okay. Tænker jeg. Faldt den helt vildt igen. Jeg tror, det er fordi, vi løber lidt for hurtigt tør for planter, hvis jeg skal være helt ærlig. Og hvad vi skal finde sted mere, vi ligesom kan begynde at vokse et eller andet på. Alternativt så må vi lukke en af vores... steder ned, fordi her der kan vi sælge til dem. Hvis nu lader være med at sælge noget her, men bare bruger det til ligesom at vokse planter,
Så tror jeg måske, det ville kunne hjælpe en lille bit smule på det, for så kunne vi måske komme lidt hurtigere fremad. Så kunne vi have Granddaddy Purple, eller vi kunne have den der Super Lemon Haze, for så kunne vi sælge de to steder der. Men umiddelbart, det må være vejen fremad, men det må blive næsten afsnit. Hvis I rigtig godt kunne lide det afsnit, så kan I vise det super nemt, eller smide videoen her et like. Hvis I har nogle kommentarer eller et eller andet til det, som vi sidder og foretager, så er I naturligvis rigtig hjertelig velkommen til at komme med dem også. Hvis I er spredt nyere til min kanal, så rigtig hjertelig velkommen til. Jeg håber, I nyder det her så meget, så at I skulle få lyst til at trykke på den der lille røde knap, hvorpå der står abonner på. Jeg synes, det her er mega skægt. Jeg ved godt, det her er lidt anderledes. Jeg ved også godt, det er noget andet farming, end det vi plejer at lave. Men det er altså mega hyggeligt. Jeg sidder og slapper helt af med det på flere forskellige niveauer. But anyways, indtil næste gang, pas rigtig godt på jer selv og på hinanden. Mit navn, det er Christian Kram. Vi ses til meget mere Weeds Inc.